I forhold til det tekniske i bilen, herover ovenover komfort, vi kan lige lynhurtigt komme forbi det. Det er gaskomfur, det er super simpelt. Der sidder en lille knap hernede med en lille stjerne på. Når vi trykker på den, så klikker det. Tryk ind på gassen, drej indtil der er flamme. Modsat når du skal slukke det. Vent nu lige til det hele det er godt koldt, inden man lige lægger glaspladen ned. Her der har vi et display. Hvis vi trykker ind på den, så får vi det her. Der har vi selve bilen og en termometer. Og herover der har vi noget vand og et termometer. Hvis vi går ind på bilen, så står den til off. Her der kan jeg så bestemme, jeg vil gerne have 22 grader i aften. Så går den i gang med at varme. I kan se en flamme heroppe nu. Herover, det hvis jeg gerne vil lave noget varmt vand. Der er slukket. Jeg kan vælge at køre Eco, så laver den lige så stille vand. Det kan være, hvis du holder det samme sted længere tid, men gerne vil have konstant rådighed til vand. Hot, så får du meget varmt vand. Har du ikke tid til at vende på det, over på boost-funktionen, så laver den varmt vand så hurtigt, som den overhovedet kan. Vi slukker igen. Ligesådan, nu er vi færdige med at holde her. Skru ned på off og bekræfter. Så forsvandt flammen også. Vil vi bare gerne have noget ventilation, så trykker vi der. Og så kan vi skrue op og ned for blæseren. Så når du ind i tingene, og når du er tilbage igen derfra. Herover der har du lidt forskellig strøm. Heroppe der har du nogle lamper, du har noget USB. Fælles for det hele bilen igennem, det er, at det kan flyttes på. Så man kan vælge at lige dreje det, så kan man flytte lampen. Hvis man nu lige synes, den passer bedre herover. Nu begynder den at gå en lille smule stramt. Så kan jeg mærke, at jeg lige skal dreje en lille smule ned på den. Pas på, det er lidt et skrøbeligt system, men det fungerer super fint, hvis man bare lige gider at passe på det. Hernede under bordet, der har du 220 volt til rådighed, og du har 2 gange USB. Så du kan så nemt sidde og arbejde med en computer om aftenen, samtidig med at du får opladet telefonen osv.